Hey, Aarhus Normøl med en video igen. Den gang har jeg taget Redcap fra Amager frem. Den har jeg venligst fået foræret af bryggeriet. Og med hjælp fra Boxbeers er den bragt til min hjemmeadresse. Så heldig er jeg, nogen vil forære mig noget øl. Ellers er jeg sikker på, at I kan finde dem bredt rundt omkring Mikkel og Beers Shop, Boxbeers, Ølkassen tror jeg har dem. Mere lokalt omkring mig, i hvert fald fysiske butikker, er jeg helt sikker på, at de er i Kvickly Middelfart og Beer Shoppen, og mon ikke også, hvis man er omkring Vejle, at havnen har dem eller skulle få dem. Det ved jeg ikke, det er ikke undersøgt. De to første fysiske steder er i hvert fald sikre. Redcap er en del af de fire fadlagrede, eller fire øl, som har været på skotske fade, whisky fade. Og den her har været på fade i 7 måneder fra et distilleri, jeg faktisk ikke rigtig kender eller hørt om før, men så vidt jeg kan se på nettet, så hedder det noget retning af Oshintoshi, og er et lowlands distilleri, kendt for at destillere 3 gange, altså en triple destillation, hvilket egentlig, så vidt jeg lige husker og ved, hører Irland til. Jeg kiggede lige lidt på distilleriet, og det er ikke peated whisky, de er kendt for, det er mere mild end ikke med en masse skarpe citrusnoter, men måske også noget mandarin, clementinnoter, noget vanilje, noget tanniner. Deres fade, og her kan jeg ikke lige finde ud af, om det er 2 fade, eller om det er, hvordan de kører det her, men der skulle både være noget sherry og noget amerikansk, nordamerikansk bourbon indover, så tanniner fra sherryfade og vanilje og søde noter fra bourbonfadene. Øllet i sig selv er en wee heavy, altså en skotte. Inspiration i hvert fald, og ligger på 9,5%. Lad os prøve at åbne og se, hvordan det ser ud og hvad det dufter af. En lille bift. Sådan. Der kommer, man kan se, det er en flot rødlig brun, sådan mahoni kastanjefarvet øl ud med et beige, lysebrun skum med nogle fine bobler. Og med det samme en aroma, jeg sådan fanger heroverfra med der er whisky i. Altså, men der er sådan malt, sødligt, sådan karamelagtigt. Ja. Noget frugtigt, noget mørk stenfrugt, noget tørret frugt. Og en lille smule vanilje, faktisk. Men ikke meget kompleks, men rigtig behagelig duft. Rigtig skøn. Uden den sådan springer ind i hovedet. Det første lige, da den kommer op af flasken ud i glasset, der var sådan en whisky-agtig note, men ikke en tung skotsk, som jeg sagde. Den er ikke peated, så og der er heller ingen duft overhovedet af noget røg. Lad os prøve at se, hvordan den smager. Skål! Masser af malt. Det havde jeg forventet i en Wee Heavy, som jo er en maltborn øl. Karamel, sødme. Lidt rødagtige. Mere karamel. Men også præger noget whisky igen. Jeg tænker mere over rakken af en irsk whisky, end jeg tænker sådan typisk meget kraftig skotsk, men det kommer selvfølgelig også i mange varianter, alt efter hvor i Skotland igen. Jeg skal erkende, jeg er ikke så meget inde i hvordan Lowlands typisk er. Jeg kender måske nok mere til Islay og flere andre steder. Jeg holder egentlig tit meget af Speyside, som ikke er for voldsom i øjen heller. Men meget mildt sådan. Nu kommer tanninerne. Mild, sødelig. Lidt vanilje kommer nu, ja. Ikke sådan kraftig eller sådan kunstig, eller som man kender, undskyld, fra sådan en dessertstout eller en kagestout, men behagelig let. Det er jo nok vanillinen, der er i fadene mere end det er jo vanilje. Det. Og så sådan en bitterhed, sådan en let tannin følelse. Igen mørke,
sådan tørret mørk frugt eller sådan noget. Lidt noget dadelagtigt faktisk. Men meget båret af malt. Jeg har faktisk ikke set, hvad der er i for nogle malte, det kunne jeg jo lige gøre. Det er nok ikke, fordi det er så voldsomt meget malt. Der er noget krystal, noget biscuit og noget roasted barley og hvede. Så er der Demerara sugar. Så den er selvfølgelig pustet op med noget sukker, men jeg synes nu ikke generelt set, at det er noget, der typisk giver så meget smag. Og men det jo selvfølgelig giver mere, end hvis man bruger en hvid sukker eller en glukosesirup eller noget andet, så efterlader den lidt smagsnoter. Jeg synes nogle af de der mørkere sukkerart giver en lille smule lakrids. Det får jeg ikke så meget af her. Nu kommer sætter sig faktisk op i gangen sådan en let boozy alkoholisk følelse. Ikke ubehageligt overhovedet, men den har tydeligvis, altså man er ikke i tvivl om, den har været på et fad, men ikke et, der giver sådan overdøvende fadpræg, som det nogle gange kan være. Den har det her, nu sætter busigheden, eller ja, det er så det er jo ikke spritet på nogen måde, men en virkelig lækker følelse. Den første, jeg prøvede serien, var The Bubbly, som var lidt mere markant. Det var også en dobbeltmæsket stout. Den her, den er sådan lidt mere mild, lidt mere anonym, var jeg lige ved at sige. Det synes jeg lyder negativt, for det mener jeg ikke. Det er noget mere, hvad man siger, drikkevenlig øl. Knap så kompleks måske. Men hold op, nu kommer whiskyen altså. Måske den har været lidt for kold, da jeg serverede den. Den kom godt fra køleskabet, den har stået ude i en halv time, 40 minutter, så den burde have noget temperatur. Nu er det meget tydeligt, den slukke lige to, at den altså har været omkring det her whisky. Det giver faktisk mere, end jeg lige først fangede, efter vi åbner så lidt i glasset. Men sådan typisk, jeg tænker faktisk lidt over sådan irsk whisky. Ikke Jameson, men ikke helt ulig alligevel. Sådan lidt deprægt, den får sådan en mild, alkoholisk, maltet. Og så den her bitterhed, den slutter på. Der er selvfølgelig noget humle i. Nu skal jeg se, hvad søren var, den var tilsat. Asaka og lemon drop. Asaka kender jeg ikke så meget til. Lemon drop er jo en humle blanding, der giver sjovt nok noget citrus og noget lemon. Citron hedder det vel på dansk, men citrusfrugter. Det synes jeg ikke er meget tydeligt i øl, men hold da op, der er også meget whisky i duften nu. Virkelig en øl, der måske tager imod selv en mild whisky. Jeg tror, det er rigtig klogt, det ikke er blevet nødvendigvis blæst på en peated whisky, eller bourbon kunne godt have klædt den. Det har jeg fået før, bourbon, fadlæret Wee Heavy, og det var rigtig, rigtig lækkert. Men sjovt med en skotsk ølstilen, som Wee Heavy er, og så en ikke for overdøvende skotsk whisky. Det synes jeg er meget fornuftigt tænkt, og faktisk ret veludført. Jeg er ikke oppe i nogen rate beer skala og kigger på, det kan jeg ikke forholde mig til alle de tal der, slet ikke efter rate beer er blevet 100% Heineken produkt. Jeg bruger Untappd, det kan I finde nede i beskrivelsen hernede, hvis I vil ind og se, og de øvrige steder jeg findes. Vi er ikke oppe på 5 kapsler her, vi bevæger os et sted mellem 3,5 og 4, 4-ish. Så deromkring, den skal lige have tid til at få at sætte sig lidt oplevelsen her, måske drikke hele øllen, lige lade den få lidt mere temperatur. Men rigtig fin øl, måske ikke helt op og støde på, hvor jeg nogle gange synes Amager kan ligge med deres stouts og deres West Coast IPA og sådan noget, men helt afgjort en drikkeværdig øl. Så skulle I komme forbi den fysiske butik, eller så kan I jo kigge ind på Box Beers eller en af de andre. Så kan I bestemt finde den der Box Beers af sted, jeg tit handler. Så det vil jeg da bestemt anbefale, at man kigger derind. Der er lige kommet en ny række tilbud også. Så kig derind,
Køb noget Amager, køb noget andet, hvis det skulle være, men i hvert fald herfra, skål og hej!